Basil! Hej, hej. I morgen til mødet i Aarhus, der skulle Bansen så ikke have kørelejlighed i en ordentlig form. Nej, for jeg vil da hellere tage toget. Hvor? Vi kører DSB første. Vi sidder behageligt, der er et lille bord, der er stik til vores computer. Så er der aviser, og der er gratis kaffe og rundstykker. Klart. Klart. Ja. Så. Hey, hej. Jeg skal have klapbordet der, lige under handskerummet her, få en kaffemaskine der, og computeren ved siden af faxen, og ja, ja. Har der masser af plads, hvis du tager de fire vinterdæk ud? Ja, på DSB første er der tænkt på det hele, og så får du pladsgaranti oveni. DSB, det er lige til.